Har du problemer med dårlig lugt i rum, biler eller kældre? Røg, nikotin, fugt, mug eller måske lugten af diesel og afløb? Hos Maskinbutikken tilbyder vi en effektiv løsning. En ozongenerator producerer ozon, en særlig form for ilt, som reagerer med bakterier, svampesporer og andre organiske materialer i luften. Når ozonen rammer lugtkilden, nedbrydes den langt hurtigere end med almindelig ilt. Resultatet er en effektiv fjernelse af lugt fra blandt andet røg, fugt, mug, sved, diesel og mange andre kilder. Derfor bruges ozongeneratorer ofte i biler, campingvogne, kældre, boliger, hotelværelser og små lagerrum. Denne ozongenerator kan rense rum helt op til 300 kvadratmeter og er udstyret med en praktisk timerfunktion, der gør behandlingen nem at styre. Men husk, ozon må ikke indåndes. Der må derfor ikke opholde sig mennesker eller dyr i rummet under behandlingen. Når den bruges korrekt, er en ozongenerator en effektiv løsning til at fjerne lugt og forbedre luftmiljøet. Besøg Maskinbutikken på www.dk og læs mere om vores ozon.